Her hos DRV der er vi rigtig gode til at samarbejde, og særligt omkring vores arbejdsopgaver. Vi er gode til at hjælpe hinanden, når der er noget, der brænder på. Og er der en, der er presset i nogle bestemte situationer, så er vi altid gode til at træde ind og hjælpe. Det er mange altidige opgaver, vi har, og lidt forskellige arbejdsopgaver, vi skal træde til indenfor. Der er en rigtig god balance blandt vores private liv og vores arbejdsliv her hos DRV. Vi har frihed under ansvar, så det vil sige, har vi brug for lige at have en halv fridag, har vi brug for at gå før eller møde før, så gør man det. Det sociale her hos DRV, det er rigtig vigtigt. Der er blandt andet rigtig mange forskellige arrangementer, og særligt til vores frokoster, der gør vi rigtig stor brug af, at vi samles ude ved frokostbordet og deler alt fra arbejdsliv til privatliv. Og særligt det her med, at man kan bruge 5 minutter på at gå op og spille bordtennis, hvis det er det, man har lyst til, eller bordfodbold, og det er der rigtig stor opbakning til.